Tuve. Og greb tab. Tak. Vend ned, Tuve. Vend ned, Tuve. Det er flot spejling. Udmærket, Magnus. Magnus! Må kom ud og tage op! Tage op! Tage op! Du har Kasper lige ved siden af. Kasper, du selv gør opmærksom på det. Rulig, rulig. Jeg har ikke spille flere rulig. Ej, yes! Kom igen. Det er meget flot. Nu er det godt rullet. Det er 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 godt rullet. Har du din jakke? Spil bolden! Ja, jeg har ikke. Den er i tasken. Alex, det løb nu igen. Og igen, Mads. Tilbyd dig. Løb nu i den. Ned mod modtagen. Lille ryg! For langt, men de keder der. For ryg! Pas nu på. Kom, Pep. Kom, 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 kom! Men hvad? Hvad? Godt, Pep! Op igen. Det er helt ordentligt. Hvad? Kom, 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 kom! Ja! Ja! Kom, Alex! Rigtigt! Tippet, Alex! Og Tuve! Kør så, Alex. Kør direkte, direkte, direkte. Ja. Kom, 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 kom. Ud i siden. Der! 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 Tilbyd, Nicolás! Alex står derude. Kom dybt, Nico, dybt! Godt rykke, Kast. Tempo! Godt, Tuve! Skal vi bare ikke modsat side, modsat side. Godt, Tuve! Det er godt. Det er godt. Kom. Går det ser godt ud på video, gør den det? Med sådan en brun bold i morgen? Nej, nej, det kan vi slet ikke tage. Det er godt. Det er godt sparket. Kom igen, Mads. Kom igen. Du skal elastikken, Alex. Godt, Mads. Godt, Mads. Mikkel, hjælp dig. Hjælp dig, Mikkel. Du hjælper ikke det er ham med det. Jeg synes, det er ud. Det er godt, jeg ikke... Jamen, der er der en ægte job. Jeg er ikke så påvirket af det. Det er nemlig det. Det er for fejl. Mads, med ned! Det er godt tab. Det er godt tab. Du er sådan en pivskid, når du skal. Så prøv at køre dig.
Han er den, der har det. Tempo! Godt set, Tab! Og vi vil gerne have væk! Godt, Tab! Bare prik, Nico! Ellers rigtig godt, Tube! Helt rigtigt! Kom bare, masser af plads! Kør! Kom nu, Sepp! Er det glød? Godt spillet, Sepp! Det er direkte ind, søg lige ind. Nej! Det er pænt! Kom igen! Kom, Kasper! Ej, den gør ikke. Nej, nu er det sgu klar. Og afsted. Bare tempo. Godt lagt, Tuve. Godt lagt. Er en mand ude. Spil. Flytte på den. Spil på den. Der er ikke noget, der tager noget. Kom an, Nicolas! Pas. Hvor står du henne? Jeg vil ikke køre dig direkte på. Jeg vil ikke køre dig. Kom, kom, kom. Kør bare. Modsat. Godt, Sepp. Modsat. Ja. Nej! Godt, Magnus! Og brug hinanden! Jeg går så snart, det bliver fløjtet af, så kom din taske og frugt. Tilby Magnus! Hvor skal Adam så? Ja, vi skal deroppe. Spil rundt! Brug nu hinanden! Magnus! Godt første gang, ja. Nico, tilby første gang! Det er modsat. Det er modsat. Helt over. Han ser ham. Nej!